Velkommen til Samfundstanker. Dagens gæst er Pelle Dragsted, tidligere medlem af Folketinget for Enhedslisten og forfatter til bogen Nordisk Socialisme på vej mod en demokratisk økonomi. Jeg har glemt bogen derhjemme, Pelle, men hvis du har den liggende, så kan du holde den op. Men vi linker selvfølgelig til den i show notes. Jeg har den faktisk ikke lige ved hånden. Okay. Stort tillykke med bogen, og tusind tak, fordi du stiller op her i Samfundstanker. Det er det her er vist afsnit nummer 30, tror jeg. Det er første gang, at der, jeg kører det med en, som jeg sådan er grundlæggende uenig med. Og jeg er selv lidt nervøs, fordi det er en anden type samtale, og det har jeg ikke prøvet i den her kontekst før. Og jeg vil gerne takke dig for, at du stiller op til det her. Jeg tænker, at du opfatter det som en mere som en demokratisk pligt, end som noget, du sådan får ret meget ud af, fordi du vil formentlig få svært ved at overbevise mine lyttere om specielt meget, måske nogle stykker. Og derfor så værdsætter jeg, at du gør det her. Så tak for det, Pelle, vil jeg sige til en indledning. Tak for invitationen. Jeg synes jo altid, vi har en civiliseret dialog også to, Martin, og jeg synes jo, det er vigtigt, at holdninger krydses, og jeg har egentlig meget glæde af Cepos, fordi I har et klart ideologisk udgangspunkt, som jeg tit savner i den offentlige debat, så det jeg synes altid, det er en fornøjelse at diskutere med jer. Tak skal du have. Jeg synes også, din bog var interessant læsning for mig. Den var stimulerende og udfordrende for mig at læse, og jeg har nogle indvendinger over for den, men jeg synes, det var et interessant nyt bud på hvordan man kan forstå socialisme. Du kalder den jo nordisk socialisme, og i det ligger der en... Altså, det jeg godt kunne tænke mig at diskutere med dig, det er, hvad er nordisk socialisme egentlig, og adskiller det sig, når det kommer til stykket fra anden socialisme. Og det er jeg skeptisk over for. Men du... Sådan som jeg læser det, så siger du, at den adskiller sig på to måder. For det første, så anbefaler du i bogen ikke, at hele produktionsapparatet skal nationaliseres. Altså, der skal ikke være statslig ejerskab til hele produktionsapparatet. Du er fortsat interesseret i, at staten skal fortsætte med at drive velfærdsstaten, og at den skal fastholde sit ejerskab på nogle af de områder, den har. Du vil også gerne udvide det med banker, bemærker jeg. Det synes jeg ikke er nogen god idé, men det behøver vi ikke at diskutere. Og du vil også gerne udvide den på nogle andre områder med infrastruktur. Men når det gælder det private erhvervsliv generelt, så siger du, det er ikke staten, der skal overtage det, det er medarbejderne. Og det kan ske på forskellige måder, det kan vi komme ind på. Og så siger du også, det er den ene ting, du siger, den anden ting, du siger, det er jo fuldstændig i forlængelse af den nordiske tradition, fordi vi har altid haft andelsbevægelsen, og vi har haft en stor offentlig sektor, osv. Prøv at sige lidt mere om det. Jamen, altså man kan sige, det jeg måske prøver at gøre lidt op med i bogen helt grundlæggende, det er meget sådan, man kan sige, binære opfattelser af, at enten så har man et rent kapitalistisk samfund, eller også så har man et rent socialistisk samfund, som jeg synes på en eller anden måde præger den debat, i hvert fald på venstrefløjen, også bredere i samfundet. At min påstand er jo, at i virkeligheden er der jo tale om et kontinuum, hvor at demokratiske ejerformer kan fylde mere eller mindre. Og det samme gælder i virkeligheden i forhold til spørgsmål om markedsøkonomi eller demokratisk planlægning eller planøkonomi, om du vil, at der prøver jeg også ligesom at udfordre den binære tankegang eller den binære opfattelse, der er, hvor man ligesom snakker om, at vi må vælge mellem markedsøkonomi og planøkonomi og plæderer på, at hvis vi ser på virkelighedens verden, så har der sådan set aldrig eksisteret et samfund, der er det ene eller det andet. Det er altid et kontinuum, og derfor skal vi beslutte os, hvor på det kontinuum vi skal placere os. Og det er rigtigt, altså når jeg snakker om nordisk socialisme, så er det selvfølgelig fordi, at det er en ny form for socialisme. Jeg bruger begrebet nordisk socialisme både sådan, hvad kan man sige, deskriptivt om noget, vi allerede er her, og så kan man sige preskriptivt om, hvordan jeg mener, at vi kan bruge de erfaringer, vi allerede har til at bygge et samfund, som i mine øjne er endnu mere demokratisk, eller en økonomi, som er endnu mere demokratisk. Så det er derfor, jeg har valgt det her begreb nordisk socialisme, som er jo sådan et begreb, jeg har lånt fra en rapport, Trumps administration skrev, hvor han ligesom advarer i en anden grad mod de nordiske velfærdssamfunds fare. Så det er sådan, at du siger, at jeg så vil have medarbejderejer. Det er rigtigt, det er en af de demokratiske ejerformer, som jeg plæderer for, som jeg synes er spændende, fordi den giver det her meget nære
indflydelse der, hvor vi er mange timer i vores døgn. Men faktisk er en vigtig pointe i min bog jo det her, som jeg kalder, at jeg advarer mod venstrefløjen sådan tilbøjelighed til at ligesom finde sådan en form for demokratisk ejerskab, vi kaster vores kærlighed på. For jeg synes jo egentlig, at nogle af de erfaringer, vi har i Danmark og de nordiske lande med forskellige andre former for demokratisk ejerskab, det er sådan noget som producentkooperativer, altså som vi kender fra landbrugssektoren, cheese, mejeri, for eksempel, som er ejet små producenter. Det er forbrugerkooperativer, som vi kender for eksempel fra Coop, fra vores forsyningssektor, fra DF-forsikring, fra andelskasser og garantsparekasser. Og det er sådan set også fondsejerskabet, og det selvejer vi også har i store dele af vores økonomi allerede, som jeg synes har nogle interessante aspekter. Så min pointe er egentlig, at frem for de der sådan universelle løsninger, som venstrefløjen måske har været ret gode til, så ligesom anerkender økonomier er pluralistiske og er komplekse, og derfor er der brug for forskellige ejerformer, men jeg så bare gerne meget mindre af det der snævre, i mine øjne, ikke demokratiske ejerskab, hvor få grupper af meget rige familier eller kapitalfonde sidder på kontrollen og dermed også på den demokratiske indflydelse i største delen af vores større selskaber og økonomi. Det er det, jeg godt kunne tænke mig, at vi bevæger os væk fra, og mere i en retning af et bredere distribution og demokratisering af ejerskabet. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan bogen, altså i det omfang, du har lyst til at fortælle om det, hvordan bogen sådan er blevet modtaget på de indre linjer, fordi jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, at Enhedslisten er jo sammensat en alliance imellem nogle partier, der fandt sammen der i slutningen af 80'erne og begyndelsen af 90'erne. Det var Venstresocialisterne, DKP, Socialistisk Arbejderparti og Kommunistisk Arbejderparti. Jeg ved ikke, var der flere? Og der må jo stadigvæk være folk i kredsen, der, altså i baglandet, som mere tilhænger af, hvad skal vi sige, den traditionelle måde at tænke på, tænke socialisme på. Hvilken debat har det ført til i baglandet, at du jo også her i podcasten bruger udtryk som et opgør med den måde, vi så vanligvis tænker på osv. Hvordan reagerer folk på det? Nu skal man huske, at langt de fleste medlemmer af Enhedslisten har jo slet ikke deres baggrund tilbage i de gamle partier. De er jo kommet til siden. Vi var jo kun omkring 2.000 medlemmer dengang. Jeg var heller ikke selv medlem. Og i dag er vi jo omkring 10.000 medlemmer. Så langt de fleste har jo slet ikke baggrund i de gamle partier. Mm. Men det er klart, at der er nogen, der er meget uenige i det, jeg skriver. Grundlæggende synes jeg, at der er blevet taget rigtig godt imod det. Altså, jeg tror bare det, at der er en drøftelse, og også at jeg prøver at blive meget konkret, at det synes folk er dejligt. At der har været så bred omtale i medierne af den her debat, at vi overhovedet diskuterer socialistiske idéer, er jo lidt noget nyt. Men det er klart, at der er mennesker, som er kede af eller er kritiske overfor, at jeg går væk fra sådan en mere utopisk tankegang. En af de kritikpunkter, jeg har mødt fra nogen, er for eksempel, hvor er sådan hele det frigørende perspektiv, altså den her forestilling om den totale, altså den der endelige frigørelse af mennesket, at det savner det. De synes, det er lidt sådan praktisk og sådan lidt social engineering. Og det er en vigtig diskussion, fordi utopier kan jo et eller andet. De giver jo håb og engagement og alt muligt andet, men der kan også godt lure nogle farer, og så synes jeg, det største problem er egentlig, at hvis man gerne vil overbevise folk om, at der er grundlæggende ting, der skal forandres, så nytter det altså ikke bare at diske op med nogle meget brede paroler eller utopier. Så er man simpelthen nødt til at prøve at tænke over og give nogle svar på de spørgsmål, der må opstå. Altså for eksempel, hvis man siger for eksempel, som der står i Enhedslisten program, vi skal have en behovsstyret økonomi frem for en markedsøkonomi. Okay, men hvad betyder det? Hvem skal bestemme, hvad de behov er? Hvis man forestiller sig en mere planlagt økonomi, end i dag. Hvordan skal man så undgå de problemer, som der jo opstod i de forsøg, man har haft på mere planlagt økonomi? Der var også problemer med demokrati og alt muligt andet, men stadigvæk, der var også nogle erfaringer, man er nødt til at forholde sig til. Så det, jeg prøver, er jo at sige, hvis vi virkelig skal foreslå folk nogle ret grundlæggende forandringer, så er vi simpelthen også nødt til at kunne svare på de mest sådan oplagte spørgsmål. Det synes jeg ikke, venstrefløjen har været god nok til. Så for mig er det egentlig, altså, jeg synes egentlig, det er mere radikalt at gøre det, jeg gør, end at bare diske op med nogle mere sådan paroleagtige formuleringer, som man måske har gjort. Og måske har det også handlet om, at man ikke rigtig selv har troet på det der i. Altså, venstrefløjen har jo været meget defensiv, kan man sige, i årene efter
og siger, efter murens fald, altså uretfærdigt eller retfærdigt for de store dele af venstrefløjen, abonnerede jo ikke på den samfundsmodel, men stadigvæk, det har været tendensen. Og det er ligesom om, der er ved at ske lidt en udvikling nu, hvor de socialistiske idéer kommer lidt tilbage, og det synes jeg på en eller anden måde stiller os med et ansvar for så faktisk godt prøve at være konkret og svare på de svære spørgsmål, og det er også derfor, jeg stiller op her i dag. Politikudvikling er vanskeligt, når det er konkret. Det er det også for liberale. Altså at genindføre markeder på områder, hvor markeder er ikke længere eksisterer eller aldrig har eksisteret på velfærdsområdet, for eksempel, er enormt svært. Og kan godt blive gjort på måder, som gør mere skade end gavn, hvis man ikke tænker sig om. Så den problemstilling har alle, der har en idé om at lave forandring til fælles. Så det hylder jeg også. Det byder jeg også meget velkommen, at blive konkret, ikke? Fordi så ved vi, hvad det er, vi taler om. Når det så er sagt, så en ting, jeg savner i din bog, det er, fordi du beskriver meget indlevende andelsbevægelsen og de her ting, som du ser som gode ejerskabsformer, som demokratiske ejerskabsformer. Du bruger forskellige udtryk. Du kalder det fælleseje, du kalder det demokratisk eje. Du bruger også kooperativt ejerskab som begreb. Jeg kan bedst lide det sidste, fordi jeg synes, noget lidt af det andet er lidt misvisende. Men det kan vi måske komme til. Det er sådan set ikke så afgørende. Men du beskriver andelsbevægelsen og sparekasserne og røgeriet i stjernen osv., som jo alt sammen er ting, der har kunnet eksistere i vores markedsøkonomiske, altså de har jo eksisteret i den markedsøkonomiske del af vores samfund, ikke? Altså de har konkurreret med private virksomheder, der har været personlige ejere, familieejere, aktieselskaber eller fondsejere, eller hvad det nu har været. Der har de her virksomheder eksisteret og konkurreret, og man har kunnet skabe dem, og det har fungeret fint, så det kan man jo allerede i dag. Men vi har altså, og det beskriver du også selv, vi har kunnet se, at de ejerskabsformer har jo ikke nyt fremme. De eksisterer, Coop er forholdsvis succesfuldt, men altså mange, det er ikke noget, der andelen af den type virksomheder er jo ikke vokset andet end i den offentlige sektor. Det er jo vokset, men det er jo fordi den offentlige sektor bestemmer selv, hvor stor den skal være, ikke? Man opkræver nogle flere skatter, og så udvider man den offentlige sektor. Men alt det, der handler om andelsselskaber og så videre, det er jo ikke gået så vanvittigt godt med at brede det ud af frivillighedens vej. Og det, jeg leder efter i bogen, det er en forklaring på, hvorfor det er tilfældet. Og det eneste, jeg når frem til, det er, at du siger, at det skyldes en nyliberalistisk ideologisk offensiv, og at man har kunnet fremstille demokratiske ejerformer som ineffektive og gammeldags. Men det er jo ikke, det er jo ikke noget, man kan fremstille som. Altså enten så lykkes de, og så er de ikke ineffektive, eller også mislykkes de at gå ned, som de jo har gjort, mange af dem. Altså stjernen har vi ikke mere, som du selv gør opmærksom på. Så gik det sidste kooperativt eget tømmerselskab ned i, eller inden for byggesektoren ned i 2005. Og det er også normalt i den private sektor, altså aktieselskaber, de lukker også og går konkurs og så videre, men så kommer der nye, og så springer der nye frem, og så udvider det sig. Men det her, det er en sektor, der egentlig har levet i stagnation. Og det forklarer du ikke, hvorfor den egentlig har gjort. Nej, på hvilken tidsperiode du ser på. Hvis man ser fra slutningen af 1800-tallet og så frem til 60'erne, så ser vi jo ikke en stagnation, så ser vi en enorm ekspansion af den her demokratiske sektor, som jeg kalder det, altså som er. Jamen, så de sidste 70 år, andelsvirksomheder. Ja, 60 år. Ja, altså, hvad hedder det? Men det var, ja, men det, min pointe er jo, at de her to sektorer ligger i konkurrence med hinanden. Altså det, jeg kalder den demokratiske sektor, det er det, vi snakker om med kooperativer og andelsvirksomheder og andet. Det er som bare lige for at definere, hvad jeg mener. Det er altså virksomheder, hvor folkestyrets princip om én mand, én stemme er drivende i virksomhedens ledelse. Altså, det vil sige, at det er ikke som et aktieselskab, hvor det er én krone, én stemme, og hvor det typisk er snævre majoritetsaktieejere, som sætter dagsordenen. Det er altså et bredere og et demokratisk ejerskab efter de her grundlæggende kooperative eller demokratiske andelsprincipper. Ja. Men min pointe er, at tingene kan gå begge veje, og det er jo heller ikke sådan, at det er gået af sig selv, at store dele af vores demokratiske sektor er forsvundet. Det har jo også været en politisk proces. Altså, da man gik ind for eksempel og sagde,
nu tager vi de tidligere statslige realkreditfonde, altså BF-kredit, og så demutualiserer vi dem, eller vi forvandler dem til aktieselskaber, og så lader vi bankerne købe dem op. Det var jo politiske beslutninger. Det samme hvor gælder vores foreningsejede realkredit. Det var jo en hvad hedder det, og vores sparekasser, det var også en lovgivning, der drev det frem, og ideologi. At man mente, at vi skulle ikke længere have den her fællesejede sektor i Danmark. Så tror jeg, at... Det forstår jeg ikke. Det må du uddybe. Altså, vi har jo stadig sparekasser. Ja, men meget, meget færre. Du skal huske, at vi kigger på finanssektoren. Men på hvilken måde er lovgivningen indrettet sådan, at det er mindre favorabelt at starte en virksomhed, som lever op til dine principper, altså som er en andelsselskab eller kooperativt ejet? Altså, hvis vi ser på finanssektoren, så er det faktisk helt lukket. Man må ikke starte nye andelskasser og sparekasser, fordi man har overimplementeret et EU-direktiv, som betyder, at du må ikke have andelskapital som egenkapital. Du skal have aktiekapital, og det vil sige, at du kan faktisk ikke starte en andelskasse længere. Men det er så specifikt derfra. Jamen altså, blandt alle vores virksomheder er der forskellige fordelsprogrammer. Du har selv været tilhænger af, at for eksempel familieejede virksomheder skulle have nogle særlige lempelige forhold i forbindelse med arvebeskatningen. Nej, det er faktisk ikke. Det er jeg ikke tilhænger af. Det har været en diskussion om. Altså det der, okay. de familieejede virksomheder lavede der, men jeg synes, at de skulle have en særlig lav arveafgift. Det har jeg og dem i Cepos, der har en holdning og har ytret en holdning til det, det har vi været meget skeptiske over for. Der bør være en ensartet arveafgift for alle. Okay, men det synes jeg er sympatisk. Men når vi kigger på fondslovgivning, så har vi også nogle særlige fordelagtige muligheder derfor overdrage til fonds. Altså kan man sige, altså virksomheder med begrænset ansvar har jo en kæmpe statsfinansieret fordel af, om så må sige, går overlade regningen til fællesskabet, hvis det er, at de går konkurs eller lukker virksomheden ned. Så man kan sige, at den erhvervsfremme system, vi har i dag, er ikke særlig, den er ikke særlig godt indrettet for demokratiske virksomheder. Vi går ind på, og ser, hvilke typer virksomhedsformer, der bliver præsenteret, så er det typisk ikke demokratiske virksomhedsformer. Tag du ud i væksthusene eller erhvervshusene og spørger, jeg vil gerne starte en andelsvirksomhed eller kooperativ, så bliver de meget fjerne i blikket. Og så er der selvfølgelig hele udfordringen med adgang til kapital, hvor at demokratiske virksomheder er lidt udfordret af den måde, som problemet i hvilken slags demokratisk virksomhed er jo, at hvis du får fremmed kapital ind, og det skal være en bestemmende kapital, jamen så mister du det demokratiske, altså selve grundlaget for demokrati. Så der er også nogle udfordringer der. Så jeg kommer med en række forslag i min bog til, hvordan man kan fremme de her former og gøre rammevilkårene bedre, inspireret af andre lande. Og der vil jeg sige også, bare for at foregribe det, du sikkert spørger om nu, men skal det her bedre vilkår? Ja, det mener jeg faktisk, det skal. Jeg mener, at demokrati er en værdi. Altså det at give brede grupper af befolkningen en større demokratisk indflydelse på økonomien er en værdi. Lidt ligesom jeg synes, man skal fremme virksomheder, der optræder bæredygtigt i forhold til klima og biodiversitet, så synes jeg også, at vi politisk, hvis jeg kan få flertal med mig i Folketinget, kan sige, at vi vil faktisk gerne give nogle fordelsprogrammer, nogle incitamenter til at udvide demokratiet i den økonomiske sfære. Altså, jeg kan godt se en pointe i, det havde jeg ikke tænkt over, at hvis man går ind på Erhvervsstyrelsen og ser, hvilke ejerskabsformer, der kunne man selvfølgelig godt fremhæve andelsejerskaber og medarbejderejerskab osv. Jeg synes generelt ikke, at det offentlige skulle bruge så mange penge på erhvervsfremme, som man gør ude omkring i kommunerne. Når man gør det, så kan det også godt se en pointe i, at man derude skulle gøre opmærksom på de ejerskabsformer. Men når det er sagt, så kan jeg ikke se, at der udenfor det her i finanssektoren, som du nævner, er en diskriminering, eller hvad skal vi sige, en negativ forskelsbehandling af de ejerskabsformer, du godt kan lide. Og det er jo faktisk sådan, at langt de fleste virksomheder bliver startet som ejet af en medarbejder. Nemlig en person, der starter sin egen virksomhed. Og ofte er det også sådan, at når de første medarbejdere, der bliver hævet ind, de får et medejerskab af den som en del af deres løn, fordi det er svært at skaffe kapital til at drive sådan en virksomhed, inden der er kunder osv. Men så kan vi jo se, at den udvikling, der generelt er, ikke for alle, men for de fleste virksomheder, det er på et tidspunkt, så går de væk fra at være medarbejderejet over til at være ejet på anden vis.
Og der er jo ikke noget til hinder for, at en tømrer starter en virksomhed op med henblik på, at andre tømrer skal ind og være medejere. Det kan man bare gøre. Det, der er ingen forhindring for at gøre i dag, og det er ikke sådan, at man er ufordelagtigt placeret i forhold til skattelovgivning eller noget som helst andet, hvis man gør det, men de vælger folk ikke at gøre i dag. Og det tror jeg, der er nogle grunde til. Og en af dem er, at hvis du er tømrer, og du lægger nogle penge til side og sparer op, så vil du hellere placere dem i en anden virksomhed, end den du arbejder i. Fordi du vil ikke placere alle dine æg i den samme kurv. Hvis din virksomhed klarer sig dårligt på et tidspunkt, så vil du ikke både miste dit arbejde og din opsparing. Og det er også det, enhver investeringsrådgiver vil anbefale. Altså, du skal ikke investere i den virksomhed, du arbejder i. Du skal sprede det ud, og du skal slet ikke placere alle dine penge i en virksomhed. Tværtimod, du skal have en pensionsopsparing, der så fordeler sig ud over alle mulige forskellige virksomheder. Så er du sikret i din alderdom, og det er alt for risikabelt at have hele sin opsparing et sted. Og det er jo derfor, vi ser, at den ejerskabsform ikke nyder specielt meget fremme. Det er meget få, der er så risikovillige. Det er sådan nogle skøre iværksættere, der placerer alle deres æg i en kurv, og så er der nogle af dem, mange af dem, de går ned og mister alt, og så er der nogle få, de bliver mange millionærer af det. Men det er de fleste mennesker ikke villige til. Det mener jeg er grunden til, at det her ikke nyder fremme. Så det er ikke, folk ønsker det ikke, det du gerne vil have. Jamen det er klart, at hvis folk ikke ønsker at være en del af demokratiske virksomheder, så får vi ikke demokratiske virksomheder. Altså det er jo ligesom forudsætningen for det, og derfor er det her jo også en kulturel og en åndelig kamp omkring, hvad er det for en økonomi, vi ønsker at have. Ønsker vi at have en økonomi, hvor ganske få mennesker har den enorme magt og indflydelse, de har i dag på retning af samfundets investeringer, på hvordan vores arbejdsliv er indrettet, på så mange afgørende dele af vores samfund, eller ønsker vi egentlig, at det demokratiske ideal, vi har på den politiske sfære, altså at vi egentlig gerne vil inddrages, når der tages beslutninger, der har stor indflydelse på vores liv, at den også skal jeg kan sige, ekspandere ind i den økonomiske sfære. Det er jo en åndelig og demokratisk diskussion, om at sige, hvis det er, som du siger, at folk helst vil være fri for at være medejere, helst vil være fri for at have indflydelse, helst vil være fri for at også tage risiko, så er socialisme jo ikke en mulighed. Altså, det er jo ligesom, som det er. Men jeg tror grundlæggende på demokratiet. Altså, og jeg tror grundlæggende på, at noget af det, der kendetegner os som art, altså mennesker, det er, at vi faktisk gerne vil have indflydelse på vores liv og på de beslutninger, der vedrører vores liv. Jeg synes, det er værd at bemærke, at i lande, som har en lovgivning, og ikke kun lovgivning, men også for eksempel brancher, som altså internt i de her kooperative brancher eller andelsbrancher, har en omgivelse, som er venlig stemt over for dem her. Der ser vi en langt større vækst af den type virksomheder. I Italien for eksempel, i Bologna, som er et af de egne i verden med flest kooperative. Det er det, fordi der er dels nogle brancheorganisationer og branchefonde, som går ind og understøtter. Og så er der også en lovgivning, som for eksempel giver lønmodtagerne mulighed for at bruge deres dagpenge på én gang, altså 2 års dagpenge, for at købe sig ind i en virksomhed, som er lukningstruet eller skal sælges. I Storbritannien har man et andet system, hvor man giver nogle fordele til en ejerleder, som skal sælge sin virksomhed, at hvis man overdrager dem til en lønmodtagerfond eller sælger dem, så slipper man for at betale avanceskat. Det er måske noget, vi kan blive enige om, Martin. Hvad hedder det? Så der er jo forskellige måder, man kan fremme det her, hvis man mener, at demokrati er en vigtig værdi, ligesom at man kan mene, at bæredygtighed er en vigtig værdi. Og det mener jeg, og derfor synes jeg, at vi skal have et erhvervsfremmesystem og et offentligt indkøbssystem og en udbudspolitik og alt muligt andet, som giver en særligt tilgodeser forskellige former for demokratisk ejerskab. Vi kender det jo fra boligsektoren, hvor at hvis du er lejer for eksempel i en privat udlejningsejendom, og ejeren vil sælge, så har man en forkøbsret til at danne en andelsboligforening, fordi man dengang den lov blev vedtaget i 70'erne, synes at det var bedre, at folk ejede et fællesskab i en andelsboligforening, end at det var nogle få mastodonter, der ejede hele boligmassen i København for eksempel. Ja. Og den samme tankegang kunne man jo sagtens overføre til virksomheder og sige, at giv dog medarbejderne en forkøbsret, hvis en virksomhed skifter hænder. Og selvfølgelig skal de så også have både rådgivning og adgang til kapital til at så kunne gennemføre den transformation. Ja. Så må man jo selv bruge den, fordi hvis ikke de vil, så har du ret, så bliver der jo ikke flere demokratiske virksomheder, sådan er det.
Ja, det kommer jo an på, fordi der er jo også et kontinuum. Nu nævnte du, at der er et kontinuum i altså, man er ikke enten i kapitalistisk samfund eller socialistisk, det er sådan gradvist, men der er også et kontinuum i graden af anvendelse af tvang i de forslag, du stiller, ikke? Og altså, jeg opfatter det sådan, at dit centrale forslag er at indføre det, du kalder en demokratiskat, som indebærer, at man skal tage 2% af en virksomheds aktiekapital, hvad enten den så er børsnoteret eller ej. Hvis det er en virksomhed på mere end 100 medarbejdere, siger du, mindre virksomheder skal ikke. Men, og de 2%, de skal så overgå til en lønmodtagerfond, som er styret af medarbejderne. Og det vil jo inden for 35 år ind, hvis den er ejet af en person, så vil det inden for 35 år indebære, at hele virksomheden er overdraget til medarbejderne i form af altså, og det er jo at konfiskere private virksomheder og give dem til medarbejderne. Og forskellen på at gøre det i en revolution og så at gøre det på den her måde, det er udelukkende, hvor lang tid det tager. Sådan som jeg ser det. Det er vel ikke helt forkert. Og dermed adskiller det sig fra, altså andelsbevægelsen blev jo ikke skabt på den måde. Den kom jo nedefra op. Og det her, det er jo en meget oppefra ned tilgang, hvor du vil gennemtvinge en altså, jeg vil jo kalde det en tvangskollektivisering af det private erhvervsliv. Gennemtvinge. Det forudsætter selvfølgelig et flertal i Folketinget, hvor man kan indføre den form for skat. Og jeg skriver jo også i bogen, at man kan diskutere, hvor langt det ejerskab skal gå. Skal det være op til 50%? Skal det være under 50%? Det her er jo et forslag, som du diskuterede meget i 70'erne, som du kaldte ØD i Danmark. Og mit forslag ligner egentlig meget det, som Jens Otto Krag præsenterede på Folketingets talerstol i 1972. Og dengang var der jo faktisk helt ind i borgerlige kredse en vis opbakning til ideen. Det var også en anden tid, men det var en tid, hvor det her demokrati var på dagsordenen i virksomhederne. Og det, jeg har så udviklet ideen lidt, blandt andet også med inspiration fra Bernie Sanders og andre, som har taget ideen op igen. Der var nogle problemer med den socialdemokratiske model dengang. Den var meget centralistisk, og det var fagforeningskamp, der skulle styre fondene og sådan noget. Det synes jeg ikke var en god idé. Hvem skal så styre fondene? Ja, det skal medarbejderne på den enkelte virksomhed. De skal vælge, konstituere sig og vælge repræsentanter, som så, om så må sige, skal have de stemmerettigheder, som følger med det her ejerskab. Og det udbytte, som man får adgang til, skal så fordeles lige mellem alle til enhver tid ansatte medarbejdere. Det er det, som ligger i ideen. På den måde adskiller det sig lidt fra den gamle ØD. Og selvfølgelig er det et radikalt forslag, det er nok også det mest. Men dem, du kalder pampere, de er jo også folkevalgte. Altså tanken der var jo, at det går via fagbevægelsen, og det er jo, altså fagbevægelsen vælger jo deres formænd og så videre, ikke? Og så er det vel meget fair, at demokratisk valgte pampere sidder og bestemmer. Hvad får det til at tro, at det her ikke også bliver pampervælde? Altså det kan jo godt være, at det i starten er sådan nogle menige medarbejdere, men der kommer jo slagsmål om, hvem der skal sidde og bestemme i sidste ende. Altså det, så kan du også kalde generalforsamlingen på et aktieselskab for et pampervælde, ikke? Altså sådan kan man jo blive ved. For mig at se, at afgørende spørgsmål er ligesom, hvem er det ledelsen i en virksomhed står til ansvar overfor? Skal de kun stå til ansvar overfor deres kapitalejere, eller skal de også stå til ansvar overfor deres andre stakeholders, herunder ikke mindst deres medarbejdere? Og det er jo det, jeg prøver at komme med forsvar til. Jeg synes ikke, at en økonomi er hverken sund eller retfærdigt, sådan som den er indrettet i dag. Og det er jo rigtigt nok, det der forslag er et vidtgående forslag. Det vil nok også være svært at gennemføre et enkelt land, i hvert fald hvis man, som du siger, fortsætter helt til, at medarbejderne har det fulde aktieejerskab, eller for den sags skyld aktiemajoritet. Men jeg synes, ideen om at sige, at altså, problemet er jo, at alle de løsninger, jeg kommer med i forhold til kooperativer og sådan noget, de er jo meget i forhold til nye virksomheder, måske også transformation af mindre virksomheder. Men hvis vi synes, det er et problem, at vi ikke har demokrati i vores store virksomheder, så er jeg svært ved at se andre løsninger på det, end det, jeg kalder de her fondssocialistiske løsninger, som man også diskuterede i 70'erne. Fordi der sker jo ikke en generationsskifte, for eksempel i aktieselskaber. Så hvis man på en eller anden måde skal gøre noget ved den, i mine øjne, udemokratiske governance, som i dag findes i de virksomheder, og erstatte den med en demokratisk, så er man nødt til at gøre det altså oppefra i den forstand, at man får et flertal for i Folketinget for at så ændre det. Altså, hvis man skal lave en sammenligning, jeg ved, du tidligere har kritiseret mig for den her sammenligning,
Men så synes jeg, det er meget sjovt at kigge på det, der hedder lensafløsningen i starten af 20'erne. Fordi der gik man jo ind og sagde, at op igennem nogle 100 år, der var der altså skabt den her enorme koncentration af at den dengang vigtigste produktionsmiddel, nemlig jord, på nogle ganske få adelsfamiliers hænder. Og det besluttede man simpelthen politisk at sige, det bliver vi nødt til at lave om på. Og så konfiskerede man, eller rettere sagt, man eksproprierede en tredjedel af de her godsers jord og lod dem selv betale den en særskat. Det var meget smart faktisk. Og de gik selvfølgelig til højesteret og glædede deres sag, men højesteret sagde, at det kunne man altså kunne flertallet altså vælge at gøre. Og jeg synes, der er en parallel, for vi er også endt i en situation efter nu 150-200 års kapitalisme, hvor enorme magtmidler, altså enorm magt og enorm formue er koncentreret på ganske få hænder. Så på en eller anden måde, hvis vi skal gøre det samme med de produktionsmidler, der er det afgørende i dag, ja, som jo er store virksomheder, men også intellektuelle ejendomsrettigheder, data og den slags ting, så er vi nok nødt til at lave en form for moderne lensafløsning, og det er lidt det, jeg foreslår med mine forslag. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan vi ellers skal komme rundt om og få demokratiseret ejerskabet til vores store virksomhed. Vi kommer tilbage til det der med, hvad der er demokratisk og hvad der ikke er, men jeg vil godt lige tænke mig at fastholde det her, fordi du sagde selv på et tidspunkt, at de her kooperativt ejede virksomheder kan have et problem med at skaffe kapital. Det siger du også i bogen, at det vil ske med hvis man gør det her, ikke? Fordi så står man jo i en situation, en virksomhed er blevet enten er blevet overdraget til, eller står for at blive overdraget over en årrække til medarbejderen, og hvordan får man så ny kapital ind? Altså, der sker en teknologisk udvikling i samfundet, der opstår ny konkurrence fra udlandet, der sker ting og sager, som hele tiden gør, at virksomheden skal holde sig på tæerne. Altså dem, der klarede sig allerbedst for 10 år siden, det er ikke sikkert, det er dem, der klarer sig bedst i dag. En markedsøkonomi er meget dynamisk. Og det er jo i sidste ende godt for forbrugerne, fordi det gør, at varerne bliver billigere, og der kommer et nyt, anderledes vareudbud, som ikke fandtes før, og de virksomheder, der producerer de gamle varer, de skal enten følge med, eller også gå de ned om og hjem. Og følge med kræver ofte risikovillig kapital. Altså ikke bare et lån i banken, men nogen, der vil gå ind og sige, vi vil gerne investere i, at den her virksomhed bliver opgraderet, og vi ser nogle nye muligheder osv. Og hvor skal den kapital komme fra? Jamen, man kan ikke udstede nye aktier, fordi folk vil sige, at det er vi ikke interesseret i, fordi vi kan jo se, at værdien bliver konfiskeret inden for en årrække. Og så må man ty til medarbejderne, og der er jo altså det problem med medarbejderne, at de har ikke en interesse i at investere deres formue i deres egen virksomhed. De skal sprede den ud. Altså hvis de sparer op, så skal det være en pensionsopsparing, der er spredt ud over en lang række virksomheder. Så hvem pokker skal komme med den risikovillige kapital? Og det siger du også i bogen, og det er et problem. Og så siger du, det skal vi løse med en offentlig kooperativ investeringsfond. Og det forstår jeg som, at staten skal til at investere i de her virksomheder. Er det korrekt forstået? Ja, altså ligesom Vækstfonden i dag gør i en lang række ikke-demokratiske virksomheder, hvor den går ind og tager et medejerskab, eller låner penge ud. Men det er jo ikke den eneste. Jeg foreslår også en branchefond, som man har i mange lande, og så foreslår jeg, og så er det jo heller ikke sådan, at man ikke kan hente fremmed kapital. Man kan bare ikke hente bestemmende kapital. Altså du kan jo godt for eksempel udstede virksomhedsobligationer i en kooperativ virksomhed. Og noget af det, man også gør for at sikre, at den her kapital er til stede i mange andre lande, specielt i Sydeuropa, det er jo en lovgivning om det, man kalder en udelig reserve. Altså man har simpelthen en lovgivning om, hvis du er et kooperativ og træder ind i den selskabsform, så er der faktisk en form for tvangsopsparing af en del af dit overskud, som skal gå ind i sådan en udelig egenkapital. Og det er altså også for at have investeringskapital og for at kunne være robust i forbindelse med kriser. Og det er jo nok ud fra en eller anden opfattelse af, at medarbejdere og virksomheder kan have en tendens til at udbetale det hele i løn. Jeg vil så sige, at den forskning, der er kommet over de seneste specielt 10-15 år af medarbejdere og virksomheder, viser, at den her lidt teoretiske forventning, man har haft, sådan noget som er det Vanek og andre, som har beskrevet det her tilbage i 80'erne, om at der ligesom vil være et incitament for medarbejderne til bare at hive penge ud, den har ikke rigtig vist sig i virkeligheden. Faktisk er medarbejdere og virksomheder øjensynligt både mere produktive og mere robuste end sammenlignelige ikke-demokratiske... Men er det ikke medarbejdere af virksomheder, hvor medarbejderen har mulighed for at sælge sin ejerandel? Det du vil have, det er medarbejdere af virksomheder, hvor man ikke kan sælge sin ejerandel. Altså, hvis man forlader virksomheden, så mister man også sin ejerandel. Ja, men det er på tværs af virksomhedstyper, men der er også muligheden for kombinationer. Altså, hvis du ser for eksempel på det største medarbejderkooperativ i Vesten, så er det jo det her
Mondragon Corporation i Spanien, som er Spaniens 6. største arbejdsgiver med omkring 80.000 medarbejdere og 250 dattervirksomheder, opererer jo i 30 lande. Hvad hedder det? Der har du en kombination. Der har du faktisk både en slags andelskapital, som forrentes i en eller anden grad, og så har du den her udelige reserve, som har gjort den virksomhed enormt succesfuld og robust. Hvad hedder det? Så du kan godt kombinere det her på forskellige måder, fordi for at ligesom modvirke, hvis det er sådan, at der er nogle negative incitamenter. Men noget af det, som... Ja, så det er forskellige veje, man skal hente den her kapital. Men ja, jeg synes også, der bør være en statslig demokratisk vækstfond, som målretter udlån og investeringer i den her type af virksomheder. Fordi hvis vi ønsker mere demokrati, og det gør jeg, men det er jo en demokratisk debat, men hvis et flertal ønsker det, så bliver vi også nødt til at anerkende, at den her type virksomheder, i hvert fald i verden, hvor det er et andet form for ejerskab, der er dominerende, har brug for en anden form for adgang til kapital end andre typer af virksomheder. Altså, jeg har meget svært ved at forestille mig andet, end at hvis du får en situation, hvor, lad os sige, Novo er medarbejderejet, og der opstår et eller andet problem, om mange år. Lige nu ser virksomheden utrolig stærk ud. Ikke? Men der opstår en eller anden situation, hvor Novos værdi bliver truet. Ikke? Der vil komme et kæmpe pres fra alle mulige former for politisk støtte og indblanding osv., når man fra statens side har besluttet, at nu overdrager vi ejerskabet af virksomheden til medarbejderne. Så er det egentlig i sidste instans også staten, der har ansvaret for virksomheden. Det er en statslig beslutning, det her. Fordi i Novo er jo egentlig et meget sjovt eksempel, men ligesom mange af vores andre virksomheder, de er faktisk sponsorer, og det vil sige, de har egentlig heller ikke nogen kapitalejere, som sidder med hånden på kogepladen. Det er det, I ellers plejer at sige, ligesom at det er afgørende for virksomhedens succes. Men vi har masser af virksomheder i Danmark, som slet ikke har den struktur, og som er meget succesfulde, altså Velux, Salling Group nu, som heller ikke har fremmede kapitalejere. De er selvejende og styrer så af en fond. Hvad hedder det? Og jeg kan ikke helt se, hvis man kan drive virksomheder på den måde, hvorfor man så ikke kunne forestille sig det samme, bare med en demokratisk valgfond. Jeg har svært ved at se. Altså, prøv at høre. Jeg tror ikke, der er nogen tilhængere af frie markeder, som jeg er, som er imod medarbejderejede virksomheder på nogen som helst måde. Og som sagt, de fleste virksomheder starter jo som medarbejderejede. Altså, de langt de fleste virksomheder i Danmark er formentlig medarbejderejede. Hvis man ser det på antal, det er selvfølgelig noget andet, hvis man ser det på værdi. Det er klart, fordi de helt store virksomheder er typisk ikke. Og det synes jeg er afslørende, at det ikke af sig selv har udviklet sig sådan. Men det har vi diskuteret. Så jeg er jo stor tilhænger af medarbejder. Jeg synes, det er fint med alle mulige ejerskabsformer. Fondseje, kapitalfondseje, aktie, børsnoterede, familieeje, personlige eje virksomheder. Fantastisk alt sammen. Det, som jeg er skeptisk over for, det er at fremhæve en ejerskabsform som bedre end andre. Og det er det, du gør. Det er jo fordi, jeg mener, at der er nogle negative konsekvenser af det, en lang række de former for ejerskab, nemlig at de koncentrerer velstanden på færre hænder, altså meget store formuer, og at det, som jeg beskriver i bogen i mine øjne, også udfordrer vores demokrati, fordi det betyder altså, at der er nogle pengestærke, meget, meget pengestærke små grupper, eliter, som har enormt stor indflydelse på vores, også det, vi opfatter som det politiske del af vores demokrati. Det er sådan noget, vi ser, når lande konkurrerer med hinanden om, at de laver sig selskabsskat for at tiltrække de her, altså ligesom vinde gunsten hos den her elite, eller skattely, som går endnu længere. Det er det, vi ser, når virksomheder ligesom truer, hvis ikke de får deres vilje, så flytter de ud. Altså det ligger jo en enorm magt hos nogle ganske få, når vi har det her meget koncentrerede ejerskab, og det er jo derfor, og jeg kunne også snakke klima og bæredygtighed, men det er jo derfor, at jeg mener, der er en demokratisk værdi at sige, at hvis vi gerne vil have et fuldendt, altså fuldendt vores folkestyre, så skal vi have et mere demokratisk ejerskab. Og det er du så jo enig i, og det er jeg aldrig spændt på, men det er det, der ligger til grund for, at jeg gerne vil fremhæve en og understøtte udvikling af nogle bestemte ejerformer i højere grad end i dag. Du siger specifikt i bogen, og jeg har også set dig udtale noget lignende i flere medier i forbindelse med bogens lancering. Når vi går ind ad døren til vores arbejdsplads, træder vi ind i en rolle, der minder om undersåttens
der minder mere om undersåttens end den myndige borgers. Og så det bringer os jo så til den her diskussion af, hvordan skal vi egentlig forstå demokrati i denne her sammenhæng, når det handler om produktionen og markedet i Danmark, arbejdsmarkedet. Jeg vil gerne anfægte det, du siger der, fordi for mig at se, så er det der med den rolle, man har, når man træder ind på sin arbejdsplads, det har noget at gøre med det grundlæggende vilkår for samarbejde mellem mennesker. Altså, hvis man har et fælles mål om at opnå et eller andet, så opstår der de fleste steder et hierarki, hvor der er nogen i toppen, der bestemmer mere, og nogle andre, der bestemmer mindre, længere nede i hierarkiet. Det ser vi også i civilsamfundet. På et fodboldhold, der har du en træner, der bestemmer, og du har en kaptajn eller en anfører, som bestemmer, og spillerne får at vide, hvor de skal være på holdet. Og det er, fordi de har et fælles mål, og det er om at vinde kampen. For at nå det, så skal de være opfyldt forskellige roller. Og sådan er det jo også i en virksomhed. Den har et mål om at producere nogle varer på en måde, så kunderne gider købe dem osv. Og det er svært. Og for at gøre det, så bliver man nødt til at organisere sig. Og det er jo ikke sådan, at private... Det er ikke sådan, at medarbejderne i privatejede virksomheder i højere grad er underlagt den logik, end medarbejdere i det offentlige for eksempel, eller medarbejdere i kooperativt ejede virksomheder. Du refererer ikke til nogen undersøgelser, der viser, at privat ejerskab skulle føre til, at medarbejderne føler sig mere som undersåtter end en offentligt eller kooperativt ejerskab. Der er lavet nogle undersøgelser, der sammenligner offentligt og privat. Og der er det faktisk sådan, at der er ikke entydige svar. Jeg vil sige, the jury is out. Det er omtrent det samme, hvor stor indflydelse man føler, man har på sit arbejde. Dog vil jeg sige, at den seneste sådan gode undersøgelse, den er fra det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø, som lavede et notat til ledelseskommissionen, vi kan linke til det i show notes. Og der bliver folk spurgt om, hvor ofte involverer de nærmeste ledere dig i tilrettelæggelsen af dit arbejde. Mm. Og der siger de offentlige ansatte i mindre grad ofte end de private ansatte. Jamen, jeg synes ikke, at offentlig ejerskab er nogen som helst garanti. Altså, demokratisk ejerskab er forskellige form, uanset om det er indirekte demokratisk ejerskab gennem det offentlige, altså hvor vi alle sammen som borgere er ejere, eller om det er det direkte demokratiske ejerskab i andelsselskaber og kooperativer. Så er det ikke nogen garanti for, at tingene bliver gode. Altså, i den offentlige sektor har man jo så demokratisk valgt, desværre med mine øjne, at indføre en masse sådan mere markedsmæssige styringsmekanismer, og man har sat en masse af det medarbejderdemokrati, som tidligere fandtes ud af kraft. Universiteterne er et godt eksempel på det. Så det er jo ikke nogen garanti, at du har demokrati. Men i forhold til dit sammenligning med et fodboldhold, altså på et fodboldhold i det fleste tilfælde, hvis det er en forening for eksempel, så er det jo trods alt sådan, at træneren i sidste ende altså er ansat på holdets nåde. Ledelsen af klubben er også typisk demokratisk valgt. Så det her handler jo ikke om, at der ikke må være forskellige roller. Altså i en kooperativ virksomhed har du også en direktør. Altså, det kan da også være en direktør, der er bedre lønnet end de andre medarbejdere. Det er forskelligt fra kooperativ til kooperativ. Men så selvfølgelig skal der være forskellige roller. Spørgsmålet er bare, hvem skal ledelsen tage ansvar over for? Så ledelsen kun tage ansvar over for nogle, hvis jeg skal lidt hårdt op, fjerne aktionærer, som aldrig har sat deres ben på virksomhedsgulvet og egentlig kun har én interesse i den virksomhed, nemlig at tjene flest mulige penge. Ellers så virksomheden også tage ansvar for dem, som møder ind hver morgen og bruger det meste af deres vågne timer på virksomhedsgulvet. Altså, det der er det centrale spørgsmål. Selvfølgelig skal der være forskellige roller. Og der har man bare muligheden i en demokratisk virksomhed, også i det offentlige, hvis vi vælger det, at sige, at vi vil sikre, at medarbejderne har en større indflydelse. Men jeg trækker det hårdt op, når jeg snakker om det med undersåtter, fordi jeg synes, at vi i Danmark heldigvis, og det handler både om noget kultur, også det handler om en velorganiseret arbejderklasse, altså at vi har fagforeninger, høj faglig organisering og den danske model og alt det her. At der er mennesker på mange danske arbejdspladser bliver ikke behandlet som undersåtter. Altså de bliver heldigvis inddraget, også fordi det tit er medarbejderen eller ejerens interesse at have et glade tilfredse medarbejdere. Men det, jeg skriver i bogen, er jo, at det formelle og juridiske forhold er jo stadigvæk det samme. Altså, det er chefen, der bestemmer, og hvis man ikke gør, hvad der bliver sagt, så før eller siden, så ryger man jo fyret på blot papir.
Så det er jo det sådan reelle juridiske magtforhold. Men skal man ikke også gøre, hvad der bliver sagt? Altså, hvis du forestiller dig en privat virksomhed, der bliver overdraget til kooperativt ejerskab, jo. Der skal jo også træffes nogle beslutninger om, hvad vi skal producere, og hvordan vi skal producere det, og nogle retningslinjer for, hvordan det foregår. Og hvis en medarbejder der ikke retter sig efter det, så skal vedkommende vel også afskediges. Anderledes er det vel ikke? Det er fuldstændig rigtigt, men i den situation har medarbejderen bare, hvis det er et medarbejder og kooperativ, jo har været med til at vælge den her ledelse, som måske også har indflydelse på den strategi, som der så lægges. Ikke? Mm. Så det er det der forskel. Der er en myndighed her hos borgere, ja. Som minder om ens rolle som samfundsborger. Så det er der, jeg ser den grundlæggende forskel. Men vi ser jo altså ikke, at der opstår altid hierarkier, også ja. I meget uformelle sammenhæng. Jeg tror heller ikke på det fuldstændige magttomrum eller hierarkiløse sammenhæng. Selv Enhedslisten har fået sig en politisk leder, ikke? Jo, og jeg bliver kaldt ideologisk et eller andet, ikke? Selvom jeg ikke er valgt til det. Ikke? Så sådan er det jo, men hvad hedder det? Men vi kan godt lave nogle institutionelle setups, som gør, at vi forsøger også at forankre beslutningerne i et demokratisk framework, hvor mennesker er blevet taget med på råd. Hvis nu en virksomhed har 1.000 medarbejdere, ja. Eller lad os sådan der sige 10.000 eller 50.000, så er den enkeltes indflydelse på sådan virksomhedens retning og så videre er ret teoretisk. Den som har 80.000, ikke? Der er jo demokrati på flere niveauer. Der er jo selvfølgelig sådan en valg af den allerøverste ledelse. Men man forsøger også nede på den enkelte virksomhed og den enkelte produktionslinje ligesom at have et større demokrati. Men det gør man jo altså også i nogle private virksomheder. Det anerkender jeg også. Der er man jo også selvstyrende teams og andet. Så det er ikke sådan, at det er fuldstændig umuligt at inddrage medarbejderne demokratisk i private virksomheder. Det gør man også mange steder. Men det er jo et valg, chefen tager. Hvis de valgte i morgen og siger, nu gider vi ikke mere, så kunne de bare lade være. Altså, der er ikke nogen, der tvinger dem til det. Og det er jo det, som jeg ligesom synes gør forskellen. Jeg synes egentlig, hele den her debat, om vi har set om nemlig, er et meget interessant eksempel, ikke? For der er vi jo i den det er den rene kapitalisme, vi ser derude, ikke? Altså det er benhårde arbejdsvilkår og medarbejderne er bliver behandlet rimelig meget bare som et produktionsinput og ikke så meget andet. Og hvad er det så for nogle medarbejdere, der går derude? Jamen det er typisk folk, som ikke er medlem af fagforening, det er migrantarbejdere, og det er medarbejdere, som faktisk ikke har adgang til social tryghed, altså dagpenge. Og det synes jeg egentlig siger meget om, hvor meget det betyder, at vi har den danske model, at vi har et højt organisationsniveau, at vi har et ordentligt social tryghed, for det giver altså medarbejdere mulighed for at sige nej tak til den slags. Så når vi siger i dag i Danmark, at medarbejdere ikke bare undersåtter, så er det også fordi, at vi har noget nordisk socialisme i den forstand, at vi har en velorganiseret arbejdsstyrke, og at vi har, hvad hedder det, en social tryghed via skattesystemet, som gør, at man bedre kan sige nej. Altså det ulige magtforhold, som der er. I snakker jo altid, synes jeg, sådan på den liberale fløj, om den her frie kontrakt mellem frie mennesker. Det er ligesom det, der foregår på arbejdsmarkedet. Det er jeg jo skeptisk over for, fordi at jeg siger jo, at det er jo ikke en lige kontrakt det her. På den ene side har du nogle lønmodtagere, som er nødt til at tjene nogle penge for at betale deres husleje, og på den anden side har du dem, som har kontrol med virksomhederne og kan tilbyde den ydelse. Og derfor vil det aldrig være et lige match. Der har vi så i Danmark formået at udjævne noget af den magtulighed gennem social tryghed, og det har I så, synes jeg, lidt for travlt med at få gjort op med. Men hvad hedder det? Og derfor kan man sige, at når jeg skal undersøge, er der hårdt trukket op, fordi vi har heldigvis gennem vores samfundsindretning fået et mindre, hvad kan man sige, totalitær relation mellem arbejdsgivere og lønmodtagere, end hvis de version af kapitalisme kan lov til at udspille sig. Altså, jeg har ikke fulgt tæt med i den her nemlige ting, har jeg ikke fulgt tæt med i, men den anden dag, der så jeg der en overskrift, der har mere handlet om, at det var Coop, der behandlede deres folk dårligere. Det er jo en virksomhed, der har den ejerskabsform, ja. som du skriver under på. Og jeg synes måske mere, det illustrerer, at når der sker en teknologisk udvikling og det her online-køb og en ny distribution af varer skyder frem, jamen så tager det et stykke tid for sådan en marked at finde sin form. Det er den ene ting, og den anden ting, at der er nogle medarbejdere, som
kommer til Danmark for at tjene nogle penge, og som er ret ligeglade med arbejdsvilkårene i Danmark generelt, fordi de kommer fra noget, der er dårligere, og de er faktisk glade for at komme til Danmark. Så jeg synes, der er mange, paradokser i lige præcis den problemstilling. Men jeg vil gerne vende tilbage til, til det her med, hvad der egentlig er demokratisk, fordi det er sådan en grundlæggende forskel på en så at sige, venstreorienteret og en liberal måde at tænke demokrati på. At, hvad skal demokrati egentlig bruges til? For det er jo rigtigt nok, at teoretisk set, så vil det jo være demokratisk at lade alle mulige beslutninger i samfundet blive truffet ved flertalsafgørelser. Men der er bare nogle ting, hvor det er ret let at se, at det er sgu ikke mere demokratisk. Vel? Altså, hvilken religion skal vi have? Jamen, det klarer vi ved håndsoprækning, og så skal alle have den religion. Det er ikke demokratisk, synes vi. Der har også været på venstrefløjen den opfattelse, at markedet skal demokratiseres. Politikerne skal beslutte, hvilke varer der skal produceres, og til hvilke priser de skal sælges osv. osv. Det er planøkonomi, sådan mere traditionelt. Den har du jo vendt ryggen. Du siger meget, meget klart i bogen, at den fri prisdannelse, det er et langt citat. Du skal komme til fri prisdannelse, den går du ind for, og det synes jeg jo er interessant. Du skriver, det er ganske enkelt svært at forestille sig, at markedets prissignaler kan erstattes fuldstændig af politiske beslutninger om de myriader af valg og fravalg, som ligger til grund for produktionen af de millioner af produkter, som vi omgiver os med. Og selv hvis det var muligt, ville det, som i Sovjetunionen, med stor sandsynlighed indebære, at den enkelte borger fik langt mindre indflydelse på, hvad hun har mulighed for at forbruge. Og du citerer økonomen Alec Knowles, som jeg ikke kender, for at sige, at det at kunne påvirke produktionsmønstret gennem vores adfærd som forbrugere er uden tvivl den mest genuine demokratiske måde at give magt til forbrugerne på. Altså det er mere demokratisk at bruge markedet end at bestemme politisk. Og som jeg forstår det, du skriver, så skriver du under på det, og så siger du, at Prem William er noget til samme erkendelse. Han siger, at markedsmekanismen er genial til styring af investeringer og produktion på mikroplanet, hvor forbrugerne bestemmer, hvad der skal produceres. Han beskriver en videre mekanisme som ultrademokratisk. Og der tænker jeg jo, at det er interessant at vende denne her problemstilling, fordi hvorfor er det ultrademokratisk, at vi hver især træffer vores egne forbrugsbeslutninger, men ikke ultrademokratisk, at vi hver især træffer vores egne beslutninger med hensyn til, hvor vi vil arbejde, hvordan der skal investeres, hvordan ejerskabsformen skal være osv. Det synes jeg ikke, du får forklaret. Jeg synes ikke, du får forklaret, hvorfor investeringsbeslutninger adskiller sig så meget fra forbrugsbeslutninger, at det er mere demokratisk at lade dem styre politisk, end at forbrugsbeslutninger skal styres politisk. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, absolut. Bare lige hurtigt. Jeg synes, det har været en misforståelse i mange år, at ligesom at kapitalisme og markedsøkonomi er det samme. Altså, der har tusinder også forud for kapitalismen har der fungeret forskellige former for markedsøkonomier, og markedskraften har spillet en større eller mindre rolle. Altså, udveksling og prisdannelse på et marked er ikke noget, der kommer med kapitalismen. Marx og Engels får så den her forestilling om, at det lige præcis er den her varegørelse i produktionen, som er det undgør åbenbaring, og derfor har der ligesom været sådan en idé på tredje del af venstrefløjen om, at man skulle gøre helt op med markedsmekanismerne. Men der har også altid været en anden tradition i venstrefløjen, nemlig den markedssocialistiske, som har sagt, det er ikke markedet, der grundlæggende er problemer, eller i hvert fald ikke markedsmekanismer, dem har vi brug for. Men det er de aktører, der er på markedet, altså er virksomheden ejet demokratisk, eller er de ejet af snævre grupper i samfundet? Det er det, der er spørgsmålet med socialisme. Og der hører jeg nok mere til den markedssocialistiske tendens, kan man sige. Men, har du altid gjort det, Pelle? Jeg spørger interesse. Nej, det tror jeg egentlig ikke, jeg har. Jeg tror ikke, jeg har fået tænkt grundigt nok igennem omkring de her ting. Det har jeg så heldigvis haft mulighed for nu at læse mig ind på stoffet, og,
og de mange diskussioner, som ikke mindst for eksempel nogle af de østeuropæiske reformøkonomer, som faktisk blandt andet ham der Alec Nove, som faktisk er enormt spændende, fordi de er egentlig socialister. De går egentlig ikke ind for, at de der lande skal overgå til sådan en fuldstændig kapitalisme. De ser faktisk sjovt nok også til de nordiske lande og siger, kunne vi lande der et sted. Men når det så er sagt, så synes jeg, og det er vigtigt for mig at sige, altså den her oplevelse af, altså igen det her binære opfattelse af markedsøkonomi og planøkonomi, er jo i mine øjne fejlagtig. Altså jeg er lidt inspireret af ham her, Polanyi, som jo tilbage i lige efter 2. verdenskrig, tror jeg, skriver og siger, men altså en fuldstændig markedsøkonomi kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det vil have sådan negative konsekvenser, hvis man fuldstændig markedsgør arbejdskraft og kapital, at der vil komme en modreaktion, og den vil så indhegne og tage områder ud af markedet og dekommodificere. Og det er jo det, vi har set i hele Vesten, men særligt i de nordiske lande, at altså den elendighed, det efterlod for almindelige mennesker, da man bare satte markedskræfterne fri der i laissez-faire-tiden, den fik selvfølgelig en politisk konsekvens i en demokrati. Altså på landet siger, enten får vi fascisme, eller også får vi et demokrati, som retter op på det her. Ikke? Så det, vi har i dag i Danmark... Jeg er ikke enig i den udlægning, lad os lade den ligge. Det, vi har i Danmark i dag, er en blandingsøkonomi. Vi har betydelige elementer af planøkonomi. Altså hele vores offentlige sektor er jo planøkonomisk styret. Sådan noget som fjernvarme, stor del af vores energisektor. Der er alt muligt, der er planøkonomisk. Og så har vi markedsøkonomi. Så det, der for mig er afgørende, det er at finde den rigtige balance. Og der kan jeg sige, ja, jeg har sagt, jeg er ikke til den ene yderlighed, hvor det er markedskraften, der styrer det hele. Men forestillingen om en fuldstændig planlægning efter sovjetisk forbillede, det var det jo det ingen gang i Sovjetunionen. Men det tror jeg ikke på, og det er der en række årsager til, at jeg ikke tror på, at det er en god model. Og det handler både om, at det ikke fungerer, altså innovation og sådan noget fungerer ikke. Det centraliserer magten i helt ekstrem grad i byråkrati i staten, at hvis man skal sidde og tage alle de her beslutninger oppefra. Og det betyder altså også, at der, hvor jeg gerne vil have en demokratisk indflydelse, nemlig hos borgeren, ude på den enkelte virksomhed, sådan set også hos forbrugeren, at der forsvinder den fra. Altså, og derfor synes jeg ikke, det er en attraktiv model. Men jeg tror sagtens, vi kan få et samfund, hvor de demokratiske beslutninger bestemmer meget mere end i dag, og stadigvæk have en effektiv økonomi og en økonomi, hvor magten ikke er centraliseret hos statsmagten. Det handler om at finde den rigtige balance. Og der synes jeg jo, at vi specielt de sidste årtier har gået alt for langt i retning af at overlade alt for meget magt til markedskræfterne. Og når du siger det der med, og så for at svare på dit spørgsmål, det er det her med, hvad er forskellen på forbrugerinvesteringer? Altså, det handler om magt. Altså, fordi som forbrugere, selvom specielt hvis vi får et mere lige samfund, så er vores markedsmagt nogenlunde den samme. Når vi snakker om investeringer i et kapitalistisk samfund, så er der nogle få mennesker, som har en enorm magt, og så en masse af os, som ikke har nogen særlig magt. Det store flertal. Og det er jo derfor, at spørgsmålet om et marked for kapital, for mig at se, er fundamentalt anderledes end spørgsmålet om et marked for forbrugsvarer. Ligesom jeg også synes, at markedet for arbejdskraft er fundamentalt anderledes. Det var også en af Polanyis pointer der, men vi kan ikke bare snakke om markedet, som om at markedsmekanismer er de samme, uanset om vi snakker om agurker eller kapital eller arbejdskraft. Det er fundamentalt forskellige markeder, vi snakker om, og de har brug for forskellige former for institutionelt setup. Det tror jeg sådan er min konklusion på de studier, jeg har gjort mig på det område. Men altså, du bruger det her ord demokratisk om, at flytte ejerskabet af virksomheder. Om man nu gør det på den ene med den her demokratiskat og medarbejderfonde, eller om man gør det på anden vis, så er det du vil. Du vil flytte ejerskabet fra de nuværende ejere, og så over til, at det skal være medarbejderne, der ejer. Det siger du, det er mere demokratisk. Eller forbrugere selvfølgelig. Ja, ja. Ja. Og så siger du, det er mere demokratisk. Det jeg siger, det er, at der er altså blandt socialister i Danmark en anerkendelse af, at decentrale markedsborne beslutninger kan godt være meget demokratiske. Altså, jeg har lige citeret ikke Preben Wilhjelm, der kalder forbrugsbeslutninger for noget, der er ultrademokratisk, fordi man som forbruger rent faktisk ender med at få det, man gerne vil have. Det kan godt være, at det er meget indirekte. Det er ikke ved, at man er stemt på nogle politikere, og den enkelte forbrugers indflydelse er også forholdsvis begrænset. Men vi ender faktisk med noget, hvor vi som forbruger får et kæmpe forbrugsvalg af nogle ret billige varer. Man skulle ellers tro, at producenterne ville hæve priserne, men de er udsat for konkurrence, så det kan de ikke rigtigt, at de er pisket til at prøve at levere noget til forbrugeren, som de gerne vil have.
du antager, at arbejdsmarkedet fungerer væsentligt forskelligt. Men altså prøv at høre, vi kan jo se, at der er en kæmpe udskiftning af, hvor folk arbejder. Især i begyndelsen af deres tid som medarbejdere, altså i deres begyndelse af deres karriere, så skifter folk arbejde relativt ofte, og så på et tidspunkt, så kan vi se, så finder folk et arbejde, de er glade for, og så bliver det der ofte i meget lang tid. Det er sådan et generelt mønster, selvfølgelig er der masser af undtagelser. Og når man spørger folk, hvor tilfredse de er med deres arbejde, hvor stor indflydelse de synes, de har på deres arbejde, så svarer de rent faktisk i private virksomheder, at de er mindst lige så tilfredse, og synes, de har lige så stor indflydelse, som dem, der er ansat i det offentlige. Jeg kender ikke til en specifik undersøgelse, der sammenligner kooperativt eget virksomheder, der ikke er i det offentlige, altså andelsbevægelser osv., med private eget virksomheder, men det skulle undre mig meget, om medarbejderne i dansk supermarked var væsentligt mindre tilfredse og synes, de havde væsentligt mindre indflydelse på deres arbejde, end medarbejderne i Coop. Altså, jeg anfægter din grundantagelse, og jeg synes ikke, du gør ret meget for at argumentere for den. Det er et slogan, du anvender og siger, at det er mere demokratisk, men du anerkender på andre områder, der kan det demokratiske faktisk godt være netop at bruge markedet, fordi så ender folk med at få det, de gerne vil have. Ikke via en demokratisk, politisk styret beslutningsproces, men via en anden form for demokrati. Jo, men altså, det er ikke fordi, jeg ikke synes, at folk skal kunne flytte sig fra et job til et andet, men sagen er bare, at de job, man kan vælge mellem primært i dag, det er jo job, som er ikke demokratiske virksomheder. Det er, fordi du kan vælge mellem forskellige, hvis jeg igen tager det hårde ord, diktaturer, du kan træde ind i, hvor chefen bestemmer. Og det er jo ikke et særligt frit valg, om man så må sige. Så det, jeg ønsker, det er jo, at man reelt har muligheden i langt højere grad i dag for at træde ind i en demokratisk virksomhed, og hvor man har en langt større indflydelse. Og altså, der er målinger, altså der er lavet meningsmåling i USA på nogle år siden, som spørger, hvem vil du helst arbejde for? En medarbejderejet virksomhed, en statslig virksomhed eller en privat virksomhed? Og altså, det er et kæmpe flertal, der kan helst arbejde for en medarbejderejet virksomhed. Så er det faktisk den private, der kommer som nummer to, og staten er den, de allerhelst mindst vil arbejde for. Det har måske noget at gøre med de nyliberale reformer, der har fået gennemført gennem de seneste årtier, men lad os springe den over. Men jeg vil hellere spørge folk, der rent faktisk arbejder i hver af de forskellige, hvordan de oplever det. Det synes jeg er lidt mere interessant. Tilfredsheden er nu også ret stor i medarbejderejet virksomhed, men det er jo ikke en særlig stor sektor i dag. Det er kun nogle få steder i verden, hvor for eksempel som Bologna, hvor det fylder, eller Emilia Romagna, hvor det fylder meget, og nogle steder i de globale syd. Men hvad hedder det? Men vi står jo med en udfordring, fordi som jeg også citerer i bogen, så altså Gallup International laver den her survey en gang hver andet år, hvor de spørger til folks arbejdsglæde, om folk føler sig engageret på arbejdet. Det var i hvert fald nogle tal, der overraskede mig. Over 80% af lønmodtagerne i verden, og sådan set også i Danmark, tallet en anelse bedre, men stadigvæk alarmerende højt. De føler sig enten ikke engageret eller uengageret, jeg ved ikke helt, hvad forskellen er, men på deres arbejdsplads. Og altså, der står vi der med et kæmpe problem, og Gallup, deres erhvervsredaktion, der konkluderer selv, at der må være et enormt uforløst produktivitetspotentiale i det her manglende engagement. Og der er det bare min, det er selvfølgelig en påstand, men jeg tror, at hvis medarbejderne fik mere indflydelse og mere medejerskab, altså også fik andel i den velstand, virksomhederne skabte i en anden grad, at det kunne udløse noget af det her potentiale. Jeg tror, at demokrati, hvis vi nu skulle lave en rigtig produktivitetsreform i Danmark, så tror jeg, at den stærkeste produktivitetsreform, vi kunne lave, det var en demokratireform af vores økonomi. Okay, det bliver vi ikke enige om det her. Det var jo heller ikke målet, men jeg synes, vi har haft en spændende samtale, og jeg synes, vi... Der er nogle ting, jeg er blevet lidt klogere på. Er der noget, du synes, du mangler at få sagt? Jeg synes, det har været en god snak. Det kunne være spændende en dag at gå endnu mere ned i den ideologiske, altså sådan også klassikere som Smith og andre, fordi min påstand er jo, at egentlig lå nogle af deres tankesæt egentlig måske tættere på, hvad jeg tænker, end hvad I tænker i dag, er også sådan en som Mill og andre, som faktisk også var bekymrede for den her koncentrerede ejerskab hos nogle få. Det var jo den lille producent, som var i fokus. Men det er en lang diskussion, som vi kunne tage en gang. Nu har du lige inspireret mig til noget. Så lad os lige tage det her med det koncentrerede ejerskab, som du har nævnt nogle gange. Altså, i Danmark, der er det jo faktisk sådan, at det, man kalder lønkvoten,
er uændret igennem de sidste 40 år. Det er ikke sådan, at... jeg prøver at linke til tal for det. Det er ikke sådan, at... og lønkvoten, det er altså, hvor stor en andel af den samlede vestlandskabelse, der kommer medarbejderne til gavn. Jeg tror nok, du skriver i bogen, at den er faldet. Og det er den muligvis også i nogle lande, men ikke i Danmark. Og det er jo heller ikke sådan, at formueuligheden i Danmark er blevet større. Fordi almindelige lønmodtagere sparer faktisk rigtig mange penge op i arbejdsmarkedspensioner og andet. Og denne opsparing bliver så placeret i erhvervslivet. Og vel at mærke på den måde, som jeg synes er fornuftig, nemlig ikke at man får hele sit ejerskab af den virksomhed, man i forvejen arbejder i, enormt risikabelt, men at det bliver spredt ud over en lang række virksomheder. Sådan, så hvis nogen går konkurs, så er det ikke det store problem, fordi man har kun en lille del af sin pensionsformue placeret der. Og det gør jo, at ejerskabet er blevet spredt ud. Vi har faktisk ikke en stor koncentration af ejerskabet. Så er det jo så rigtigt, at der sidder så nogle pensionskassepersoner øverst op der og bestemmer en hel masse. Men hvordan vil det være forskelligt fra, hvis man overdrager virksomhederne til medarbejderne? Der bliver man jo også, medarbejderne bliver også nødt til at vælge nogle repræsentanter, og dem kan du ikke rigtig holde styr på, og de kan ikke sætte sig ind i, hvad fanden der foregår osv. Jeg kan ikke se, at der er den store forskel andet, end at det ene er markedsbaseret, og der ved vi altså af erfaring, at det marked er smadret godt til at allokere ressourcer. Det anerkender du på forbrug, men jeg vil påstå, at markeder er også klart bedst til at allokere investeringsbeslutninger. Og der løber vi en kæmpe risiko, hvis vi går væk fra det. Hvad siger du til det? Jamen, jeg er stor fan af pensionskasser, men netop fordi de også er demokratiske. Det er jo demokratisk kapital faktisk. Ikke? Og vi ser også nu, hvordan det faktisk bliver brugt. Ikke? At der er folk, der begynder at engagere sig og sige, lad os bruge den politiske magt til at for eksempel få det investeret. Der hvor markedet ikke er særlig gode til at allokere kapital på en fornuftig måde, nemlig for eksempel klimaspørgsmålet, hvor man i 40 år har blevet ved med at pumpe penge i en fossilsektor, som skulle have været nedlagt for mange år siden, eller i hvert fald nedskaleret. Nå, det er en lang diskussion, men her kan jeg henvise til den podcast, der er kommet ud med Carl Iver Dahl Madsen. Den skal vi linke til i show notes. Det er så fortsæt. Ja, nej, så hvad hedder det? Så den her form for investeringskapital, som er demokratisk, synes jeg er alle tiders, men det som er, og det er jo netop et brede grupper, som hvis de bruger deres demokratiske mulighed, har mulighed for at øve indflydelse på investeringsbeslutningen. Men ser vi sådan, både i Danmark, men også globalt på det, så er ejerskabet jo stadigvæk, altså hvis man ser på kapitalejerskabet, så er det jo stadigvæk, hvis man ser på direkte indflydelse, majoritetsaktionærer, på kapitalfondseje, på familieeje, så er det jo stadigvæk relativt snævre grupper, der sidder på enormt meget økonomisk magt i vores samfund. Og det er jo det, jeg ser som problem. Og jeg er klar over, at det er svært at lave et fuldstændig økonomisk demokrati, der vil altid, som du siger, skulle være noget repræsentativt. Men der er bare forskel på en virksomhedsleder, som står til ansvar over for en kapitalfond, og så en virksomhedsleder, som står til ansvar over for enten medarbejdere eller småproducenter, eller hvad hedder det, bredere grupper i samfundet på den ene eller anden måde. Det er den form for ejerskab og ligesom folkestyrets principper, der tæller, som jeg godt kunne tænke mig at gøre dominerende i vores økonomi i årene, der kommer. Helle Dragsted, tak fordi du var med i Samfundstanker, og stort tillykke med bogen Nordisk Socialisme på vej mod en demokratisk økonomi, som vi selvfølgelig linker til i show notes. Tak, og tak til lyttere og seere.